Det kan brænde i lort, mand. Der stadig var olie, brænde. Ej, hvor hjemme. Jeg tror ikke, du kan brænde det. Det er krøllet mere end den. Det kan ikke krøllet mere sammen. Svarm. Sygt det nu. Har den lighteren? Ja. Så bare oh my god. Det var... Ronny, kan du huske det, jeg snakkede om? Syg i hovedet. Det er Michael. Har du tænkt dig at lægge den ind under? Ja, ja. Ind under Jeg tror, den flyver. Jeg skal nok ikke på. Jeg tager bare den her gang. Det kan lige så godt. Jeg vil lade den op igen. Jeg har halv batteri på 25 minutter. Jeg kan lige så godt. Ja, ja. Helt fra starten. Kan man se processen. Ja, hvordan man... Eller hvad man skal gøre. Ja. Det er så det. Der kommer noget bål. Den skal have hjælp. Ronny, kig til højre for dig. Til højre for dig. Jeg skal tage min hardball med, så har jeg skudt den væk. Bare kast den der. Har der ikke nogen flere af de? Åbner. Nej. Lille også. Nummer 2. Nummer 3, der har ikke været virket. Ja, der kommer endnu flere. Den er ikke helt. Jeg skal fjerne skrue. Det kan godt tåle det. Ja, nu er den her. Læg med lort. Ikke. Der er olie igen. Men når jeg løber lidt væk, så kan jeg få endnu mere af det. Jeg tror ikke, jeg ved, der er lunde på. Ja. Det var godt. Der var tryk på. Jeg står lige der skruelem der. Ja. Hvor fanden var den henne af? Game over. Du står på hurtigt. Ja, det går rigtig stærkt. På hurtigt, og det var lugtet over. Ja, nok for noget. Ja, jeg har det en. Sindssygt. Jeg får væske i.